Så kører vi. Som jeg fortalte i går, så prøver vi så vidt muligt at optage så mange af vores oplæg som muligt, så I kan sidde og se dem, når I kommer ned til jeres computer, eller når I sidder derhjemme og alligevel ikke laver noget, fordi I ligesom mig ikke har noget liv. Nu prøver vi det her optagelse for dig og se, om det fungerer. Men i dag, der skal vi i gang med den rigtige del af bootcampen, hvor vi går igennem de forskellige discipliner, som I egentlig har været igennem på hovedforløbet. Men jeg ved godt, at der har været en lille sommerferie, så I har jo glemt alt. Er det rigtigt? Er det rigtigt grundforløbet? Næsten. Var det ikke også det, jeg sagde? Var det så hovedforløbet? Ja, det er hovedforløbet. Det er min grundforløb. Vi har det på video. Ja, og i dag står den på HTML, og kun HTML, og ikke noget andet end HTML. Så hvad står den på? CSS. Det er rigtigt. CSS. vi skal også kigge lidt på, fordi altså en ting er jo, at vi kigger lidt på de her tre discipliner, som I skal kunne, når I starter på hovedforløbet på HTML, CSS og noget grundlæggende JavaScript. Så handler det også om at komme ind i nogle lidt mere moderne arbejdsmetoder og få lært det her flow og få sit udviklermiljø op at køre. Når jeg siger udviklermiljø, hvad tænker I så umiddelbart ind i jeres hoved? Jeg mener umiddelbart, så det er on the top of your brain. Ja. Hvordan ens arbejde, altså hvordan man opstiller sine filer og sådan noget. Ja, ja. Rigtig godt ud. Det er i hvert fald en del af det. Resten lige ikke vågnede. Du skal til at sige noget. Jeg har lidt det samme med, jeg tænkte på strukturering af, nej, altså ikke bare at sætte filerne, men også hvordan man opbygger det ind i filerne. Altså, kodeflowet eller ja, sådan noget. Ja, okay, ja, ja. Det kommer vi til. Jeg vil ikke sige, at det er en direkte del af udviklingsmiljøet, men det smager af det. Helt sikkert. Til, hvordan man navngiver sine projekter, og ja, hvordan man placerer dem i mapper, og hvordan man sorterer dem i forhold til dato, eller sorterer dem. Ja. Ja. Det som I begge to sagde noget om der, det handler meget om orden, og i virkeligheden også det, du sagde, André. Det handler jo rigtig meget om orden. Mm. Altså, at man har orden i sine ting. Det er jo sådan set også godt at have. Men lad os lige forestille os, at I er tømrere. Hvordan skal jeres arbejdsmiljø så se ud? Skal værktøjet være i orden? Eller kan man godt bruge en gummihammer til at slå sig med? Og du ødelægger også hammeren på et eller andet tidspunkt. Men skal værktøjet være i orden? Skal man kende sit værktøj? Skal man vide, hvordan man bruger den der store rundsav eller et eller andet, som er pissefarlig, og man kan få taget sine hænder af? Skal man vide, hvordan man bruger den? Ja. Så lad os lige tage den og putte den over på webudvikler. Hvad for nogle værktøjer har vi, som ikke er en rundtag? Teksteditor. Ja, vores editor. Det er vores kode. Undskyld. Vores kode. Ja, selve koden. Det er det, vi producerer. Ja. Dreamweaver. Ja, teksteditoren. Ja, lige præcis. Nemlig, hvad er det, vi arbejder med? Altså, hvad er det, vi bruger til at arbejde med? Vores sprog. Sig lige igen. Vores sprog. Ja. Forstået på den måde, at man skal i hvert fald kende sit sprog. Ja, det er også et værktøj, vi bruger. Mange herinde kender allerede GitHub. Eller har brugt det til et eller andet på et eller andet tidspunkt i deres liv, nogensinde. Ja, okay. Men vi kommer også lige igennem GitHub i dag. Ja, sjovt nok, fordi det er en del af det. Klaus? Hardware? Den er rigtig noget at sætte sig ned på en 10 år gammel netbook. Jo, det kan man godt. Det kan man godt, men det er også. Hvor gamle er jeres folk? Dem, I har fået af skole? Top. Det er ikke 10 år, men vi har lige et par hånd på banen før. Ja, nogen er det. Ja, 5 år siden. Ja. I har browseren? Og nu siger du browseren, og så mener du i virkeligheden? Browseren, ja. Ja, browseren, ja. Hvad udvikler vi til, når vi udvikler noget? Nej, nu mener jeg i forhold til browser. Alle sammen. Hvis der er nogen her, der siger på et eller andet tidspunkt, at jamen, jeg har udviklet min hjemmeside til Chrome,
så prøver vi at sparke skridt. fordi vi udvikler selvfølgelig ikke til en enkelt browser, vi udvikler til alle browser. Mm. Ja, som en kommunikationsplatform, det er i hvert fald en del af ens værktøj. Det er der mange, der bruger, også ude i den virkelige verden, i vores branche, som kommunikationsplatform. Ellers er der mange, der er glade for, hvad det andet hedder, Discord. Ja, Slack er til professionelt arbejde, det er der mange bruger. Det er heller ikke en chatplatform som sådan, det er mere fildeling og sådan. Ja. Et backup-system. Rigtige mænd tager ikke backup. Rigtige mænd græder. Er det ikke sådan? Ja. Kan GitHub fungere som en backup? Ja. Det kan jeg faktisk godt. Hvad med ens styresystem? Giver det mening at kende til det? Hvordan det fungerer? Ja. Ja. Rigtige udviklere. Altså. Nu er mig. Hvad skriver du nu? Vi elsker jo sådan noget som Commando Prompt eller Shell. Er der nogen herinde, der har Shell-skræk? Shell-shock? Det er der ikke. Det er glad for at høre, fordi det er sådan noget, jeg kunne lade at skrive. Ja, endnu skal ske nok på. det kommer vi til at bruge, når vi skal i gang med Node, så kommer vi til at bruge Commando Prompten rigtig meget. Og det er jo blandt andet sådan noget som, hvordan navigerer jeg rundt? Hvordan får jeg vist filerne i en mappe, når jeg er i kommandoprogrammet og ikke i en stifinder? Hvordan sletter jeg, hvordan opretter jeg, hvordan gør jeg i det hele taget ting og sager? Så det kommer vi også ind. Ikke nødvendigvis i dag. Men vores udviklingssystem det på computeren, altså når vi sidder her med vores computer og skal i gang med at lave noget, så har vi jo en teksteditor. Jeg er personligt rigtig glad for Visual Studio Code. Mange kender det. Ja, okay. Jeg er for så vidt, og det tror jeg egentlig også, Torben er egentlig fuldstændig ligeglad med, hvilken editor I vælger at bruge. Det er fuldstændig op til jer. I skal jo vælge et editor, som I kan finde ud af, som I føler jer tilpas med at bruge, som I kan få et godt stykke arbejde ud af. Altså det er ligesom... Skal jeg vælge en Deval-skruetrækker, eller skal jeg vælge den billigste skruetrækker? Måske. Den, der får arbejdet gjort for jer. Indtil videre, så har I vist nok ikke arbejdet med... Hvad er knytningen så? Ja, knyt. Det er bare fordi, for at holde tilbage... I code? Vi er græskatolske for, hvad det er, I bruger. Men når vi lige så snart vi bevæger os ned i, kan du ikke åbne terminalen? At eksempelvis terminalen i Dreamweaver, om den er der, eller også er den meget, meget svær at finde. Der er ikke integreret terminal i Dreamweaver, så vidt jeg husker. Så det betyder, at hvis man sidder i Dreamweaver, hvis man bruger den, så er der nogle begrænsninger i det. Den er rigtig god til HTML og CSS, men når vi bevæger os over i og skal lave JavaScript, og vi skal bruge nogle af de her pakker og nogle af de moduler, vi skal installere, så bliver det lige pludselig lidt svært, hvis man ikke sidder i en editor, som har en integreret command. Det vil lige være omvendt. Så hvis man skal lave et skift i en editor, så foreslår jeg, at man gør det nu. Og foreslår man hopper over i denne her. Den er meget... Hvad laver du på? Jeg prøver lige at komme det rigtige sted hen. Wow. Den er meget lige til. Det der er, det er, at når man først begynder at udvikle, så er det jo det, at når vi her på Hovedfølge skal til at programmere, så vil vi rigtig gerne vide, hvad vores variabler hedder, og hvad det er for nogle funktionskald, vi har lavet, og sådan noget. Det bliver bare nemmere, når man sidder i editor som denne her. Hvad hedder det? Atom kan også gøre det. Fandt den anden, den sorte. Også fordi vi har jo den der debugger, der er. Ja. Sublime, tænker du? Ja.
Jo, så plejer vi. Visual Studio Code's debugger er faktisk rigtig, rigtig god. Den skal vi også kigge på. Ja. Og vi viser tingene. Så hvis man vil lave et skift, så foreslår jeg, at man gør det. Det er gratis. Ja. At downloade. Det koster ikke noget. Det koster gratis. Så sidder man i Sublime, sidder man i, i Atom, så er det også ikke. Ja. Må man godt downloade SAP på computeren? Den skal vi til at bruge, så det, og hvis den er formentlig allerede på din computer. Jeg skulle, det var det næste, jeg ville vise nemlig. Så ja, det må du gerne. Ja, det var editoren. Indtil videre har I, så vidt jeg ved, ikke arbejdet på HTTP-protokollen, medmindre I har uploadet noget til f.eks. GitHub Pages. Er det korrekt? Dagen sidder den her. Men det skal vi til, fordi det er der, vi har hjemme. En webudvikler bevæger sig i sit liv på HTTP-protokollen. Hvad er HTTP-protokollen? I har set den så mange gange. Ja. Den er ikke farlig. Hvor finder I den her? På nettet. Jamen, hvor er den? Den er bare sådan lidt linket. Ja, og det står som det første. HTTP-protokollen. Nogle gange står der et S, sådan et pælder. Nogle gange står der et S, sådan et, men det skal vi ikke ind på. HTTP står for Hypertext. Hypertext Transfer Protocol, det er det, det står for. Og det er den protokol, vi bevæger på, når vi er ude på nettet. Det er den, der får hjemmesider til at fungere. Og det er den, vi skal til at bevæge os op på nu her om lidt. Eller faktisk i alt, hvad vi laver fra nu af. Og for at vi kan gøre det på en lokal maskine, fordi normalt er det sådan, at man skal uploade noget til et webhotel og sætte adresser op og alt muligt mærkeligt. For at vi kan gøre det på vores lokale maskine, som vi sidder og udvikler på, så skal vi have en server kørende på maskinen. Og der skal vi bruge den, du nævnte, XAMPP. For alle jer, der har en bærbar fra skolen af, så er det allerede installeret. XAMPP. Så sådan det ud. Og når I starter programmet op, så får I sådan en fin lille kasse her, hvor I har mulighed for at starte Apache op og MySQL op. Apache, det er webserveren, det er den, der kører på HTTP-protokollen. MySQL, det er vores database-server. Så det er der, når vi skal til at lege med databaser, det skal vi allerede i næste uge. Så er det derfor, vi kører for, at vi overhovedet kan gemme noget data et eller andet som dynamisk sted på vores egen maskine. Så slipper vi for at have alt muligt sat op ude i skyen på en server i Frankfurt eller hvor det nu er. Jeg vil foreslå jer, at I gør det, når I starter XAMPP op her om lidt, når I skal til at lege med. Nu skal jeg lige have den lukket rigtigt ned, så jeg kan vise det. Jeg vil foreslå jer, at I starter XAMPP op som, hvad hedder det, som administrator. Kør som administrator. Hvad siger du? Og så sæt kryds i de her to. Altså sæt et grønt hak i dem. Så kommer han frem og siger, er du sikker på, at du vil starte Apache og MySQL som en service? Og det siger jeg bare ja til. Og så lukker I XAMPP, og så glemmer I alt om XAMPP i resten af jeres liv. Fordi det betyder så, at hver gang I starter jeres computer op, jamen så bliver Apache og MySQL automatisk startet op. Så slipper I for at skulle huske at gøre det. Webudviklere kan godt lide at være dovne. Visse steder. Ja. Jeg kan se, at den også bruger den mulighed for at åbne FileZilla op, og det er der også. Ja, det er til FTP-simulering. Så vi kan simulere en FTP-protokol på vores lokale maskine. Det er ikke nødvendigt for det, vi skal lave, fordi vi bruger slet ikke FTP til deployment. Så bruger vi GitHub. Ja, det var serveren. Mm-hmm. Så der står to herovre også. Samme familie, samme tankegang. Men det er, hvis man vælger at køre det på en maskine med et andet styresystem, og den bliver sat på, det er, hvis man vælger at køre Linux, som Brian gør.
Så er der også der er de samme til det, som kan de samme ting. Så hvis man kører på en Mac, eller man kører på et eller andet, så er MainRamp også muligheder for startup. De kører rent faktisk bedre end X-Amp. L står for Mac. W står for Windows. L står for Linux. Mm-hmm. Og X står for cross-platform. Så X-Amp virker på alle platforme. Men de tre der de har specifikt til de enkelte platform. X-Amp 2. Ja. PHP og hvad er det? Pearl. Apache MySQL, PHP og Pearl. Ja. Men vi er slet ikke interesseret i PHP-delen af det, eller Pearl-delen af det på den. Det irriterer mig. Det går jo. Vi er jo kun interesseret i, at vi har en server, der kan køre, og vi har en database, der kan køre. En webserver og en database, der kan køre. Godt. Det var det. Så skal vi have installeret noget, der kan administrere vores database. Fremover, når vi skriver på tavlen, så alt hvad der står på DB, ikke? Det har noget med database. Det er så langt at skrive. Så det er... Det er nemmere at skrive DB. Vi skal have fat i et program, der hedder MySQL Workbench. Og I finder det inde på MySQL's hjemmeside. I så, hvordan jeg ledte efter det. Ellers kan I se det på videoen. Og der skal vi ned og have fat i den der MSI-installer, der er hernede. Den downloader I bare, og så installerer programmet. Der er ikke noget fik om dæk ved det. Nogle mærkelige indstillinger, I skal lave, eller sådan sjove ting der. Programmet. Det skal I nok få en ordentlig introduktion til. Men det er en database-administrator. Nu ser jeg, om den overhovedet vil starte. Det er ikke sikkert. Jo, den kom der. Du har fået en. Nej, det er en ny. Computer? Ja, computeren er gammel, ja. Men det er sådan, at man kan lave sine databaser herude, og man kan administrere dem herinde i... Eller, undskyld, lave databaserne herude og tabellerne, og så kan vi administrere indholdet af dem, hvordan skal tabellerne se ud og så videre. Alt sådan noget kommer vi til. Men det program skal vi have installeret, så vi kan bruge til noget. Klar. Er det til at bruge andre databaser? Nej, vi bruger MySQL. Jeg tænkte, jeg forstår sådan MariaDB. Det er også MySQL. MariaDB er jo bare MySQL Community Edition. Men brug X-Amp. Det er det nemmeste for dig. Uanset hvad. De kører på den samme driver. Ja, det skal vi have installeret. Skidt. Ja. Hvorfor lukker jeg det? Det er i hvert fald noget mor, ikke? Jo, lige præcis. Til alle jer, der ikke allerede har en GitHub-bruger, så skal I ind og lave en GitHub-bruger. Og jeg vil foreslå jer... Nej, jeg vil faktisk beordre jer til, at I bruger jeres skole-e-mail, fordi skole-e-mail, det var den, vi snakkede om i går, der havde jeres studienummer, og så snabel af 365rts.dk. At I bruger den e-mail til at oprette jeres konto med, fordi ellers får I ikke de rabatter, for eksempel sådan noget som private repositories, og hvad er det bare, noget serverplads, I kan få gratis, og alle mulige forskellige spændende ting. Så I skal bruge den... Hvad er det så? RTS? Okay, husk det, var det 365 først, eller var det RTS først? RTS først. Tak. Hvis man i forvejen har en GitHub-konto, så kan man gå ind i sin profilindstilling og tilføje en anden e-mailadresse. Så tilføj den der studieadresse. Opret jeres GitHub-konto, og så download GitHub Desktop-klienten.
desktop.github.com. Download til jeres, til jeres operativsystem. Så er der nogen, der kører Mac herinde? Ja. Du må gerne bruge GitHub, hvis du kan finde ud af. Sådan, du bare sidder der på en ja, men vi starter lige med at vise derfra. Og så på et eller andet tidspunkt, så kan det være, at vi slet ikke bruger nogle af de her, der længere. Ja, så ind og hent den der klient. Det tror jeg faktisk ikke, jeg har gjort, så det gør jeg lige. Lad os se, er der andet, vi har, vi skal huske? Lige nu, nej. Jeg synes, det er... Når vi har gjort de ting, så samler vi lige. Jamen, så... Skal du ikke lige læse det igen, hvad der er, vi skal? Jo, hvad skal I? Ja. Vi skal starte XAMPP op på vores computer, starte blandt Apache-serveren og MySQL. Ja, så for at det er der i hvert fald, hvis det ikke er, så skal du downloade det, så lad det er på din computer. Det kan du bare tænke på. Ja, det var det ene skud. Okay. Workbench. Lave en GitHub-bruger med skolemail. Lave en GitHub-bruger med skolemail. Og hent desktop med det. Ja. Og så en optional, det var Visual Studio Code, hvis I kunne tænke jer at bruge det. Det var det. Har I lyst til det? Ja. Så det er. Computer. Hello?